Ven, lad mig fortælle dig noget, jeg har lært på kroppen. Det miraklet, du sluttede at bede om. Det er nærmere, end du aner. Ved du, hvor mange gange vi giver op indvendigt, i stilhed? Hvor mange gange hjertet knytter sig, ikke af mangel på tro, men også så mye frustration. Du troede bare ventet, og ingenting ændrede sig. Der stopper vi. Ikke med at tro, men med at bede. Med at insistere på den bønnen, som aldrig syntes at blive hørt. Med at løfte øjnene mod himlen med det håbet, som smuldrede til støv. Fordi tiden går, og stilheden synes at råbe højere end noget løfte. Vi bliver slitne af at lade, som vi er stærke, mens vi indvendigt er tomme. Og uden at mærke det, bytter vi ud håbet med det samme det. Din sjæl elsker fortsat Gud, jeg ved, men vi begynder at føle os uværdige til at insistere. Vi takker ja, men OB, OB gør vondt. Åbne munden for at snakke om noget, vi ikke ser, det skader. Og frygten for at blive frustreret igen. Den frygten bygger murer, som jeg siger dig må falde nå. Det findes et mirakel, som bærer dit navn. En tid, som er reserveret kun for dig, og det er like om hjørnet. Men det banker ikke på døren til konformitet, og det kommer heller ikke ind, da sjælen har lukket forventningernes vinduer. Vi må åbne op igen, slippe frygten og sige højt eller lavt, men med hele sjælen. Jeg vil, jeg tror. Jeg beder. Napoleon Hill, den manden, som forstod alt om erobring, sagde, at udgangspunktet for alt er et brændende ønske. Det er derfor himlen fortsat venter på din stemme. For det, som får miraklet til at ske, er ikke om du fortjener det. Det er det ægte ønsket. Det ønsket, som vibrerer sammen med troen, selv efter alt du har været genom. Pust dybt, kend dette ind i dig. Han lytter fortsat til dig. Kanskje lærte de det og ikke plage Gud med de samme bønnene, ikke sandt? Men jeg lærte, at et oprigtigt råb aldrig sliter ud faderens hjerte. Det, som sliter ham ud, er også at acceptere et liv mindre end det, han drømte for os. Du har kanskje sluttet at bede, men han har aldrig sluttet at lytte. Og det er på dette punktet, at din historie igen begynder at stemme overens med himlen. Fordi miraklet, du sluttede at bede om, er i færd med at blive frigjort. Og mit ord til dig i dag er en påmindelse. Ikke giv op ved løftets port. Nøglen er fortsat hos dig. Se for dig denne scenen. Et hus fuldt af folk, alle trængte sammen. En lam mand på en borger med 4 mere end bestemte venner, og et tak, som blev åbnet med bare hænderne. Det var trangt, ingen vej ind via døren, men de havde tro. En tro, som overskred, det lader sig ikke gøre. En tro, som ikke fandt sig i et nej. De kom ikke ind gennem døren, de kom ind via takket og gik ud gennem døren med et mirakel i armene. Denne troen, som bryder sig gennem tak, er den samme, som åbner vejer, vi ikke engang aner. Den samme, som himlen anerkender, selv når ingen andre ser det. Da Jesus var vidne til dette, udbrød han ikke. Hvilken galskab og ødelægge takket. Han sagde, da han så deres tro, dette er troen, du må grave frem igen. Ikke en perfekt tro, men en tro, som er aktiv, som handler selv uden at vide det endelige udfaldet. Jesus sagde, søn, dine synder er dig tilgivet. Dette var den første sætning. Han helbredede først sjælen, derefter kroppen. Det han helbreder i dig nå, er roten til udmattelsen, den opsamlede frustrationen, det sårede håbet. Og når dette bliver genoprettet, vil løftet også rejse sig. Denne bibelhistorien er ikke bare noget fra fortiden. Den er et spejl. Den viser, hvad som sker, når nogen bestemmer sig for at gå ud over logikken og tro ind på det overnaturlige område. Og det findes en sand historie, som illustrerer dette godt. Louise, en 62 år gammel arbejder, han bag for datteren sin, som havde kæmpet mod rusafhængighed i årevis. 9 indlæggelser, 9 tilbagefald. Ved den 10. bad han ikke som før. Han bad ikke om tegn. Han sagde bare, Gud, hvis du fortsat lytter, så red min datter. Og det var i den oprigtige udmattelsen, at miraklet kom. Uden opstyr, uden forklaring, datteren blev helbredet. I dag koordinerer hun et rehabiliteringscenter, og Louise forstod, den stille troen har også en enorm kraft. Himmelen svarer på overgivelse, ikke på præstation.
Joe Dispenza, som har dyb indsigt i dette, bekræfter: du tiltrækker dig ikke det, du ønsker. Du tiltrækker dig det, du vibrerer med. Hvis du beder, men indvendigt allerede har givet op, finder løftet ingen grobund. Men hvis du beder med en overbevisning, som vibrerer, begynder alt at falde på plads. Og det er dette, du føler nå. En vibration, som vender tilbage. Et minde, som fortæller dig, du kan fortsat. Du er fortsat værdig. Når pust dybt, læg hånden på brystet, luk øjnene og sig med stemmen til troen, som har overlevet alt: jeg beder igen. Jeg tror igen. Mit mirakel er nærmere end nogensinde. Denne erklæringen, udtalt med sandhed, er mere end en frase. Det er en indkalling, et sæl. Hvis dette ordet rørte dig, kommenter nå: jeg skal leve ud mit mirakel. Skriv dette slik, at himmelen ser det, slik at du selv husker det, og for at inspirere andre mennesker. Og del dette, for kanskje er nogen nær dig fanget i den samme stilheden, og trænger at blive mindet på: det er fremdeles værd at bede. Abonner på kanalen, for denne rejsen har så vidt begyndt. Har du nogen gang følt en stilhed så tung, at det var umuligt at sætte ord på den? Den bønnen, som blev kvalt, som aldrig kom ud af munden, men som brændt i brystet som en stum bøn. Det findes smerter, vi ikke udtaler, vi bare bærer dem. Og bønner, vi ikke taler, dem lever vi. Det er netop i dette rummet, mellem det vi tier om og det vi håber på, at de dybeste miraklene fødes. For himlen bevæges ikke bare af råbets volum, men af dybden i din overgivelse. Du har kanskje sluttet AB med ord, men sjælen din vibrerer fortsat. Og der det er vibration, er det lytting. Og der det er lytting, er det svar. Scenen med den lamme manden er ikke et skue, vi bare skal beundre, ved du. Det er en nøkkel, en kode. Folkemængden repræsenterer det, som forsøger at stoppe dig. Taget grænsene, som livet har sat. Borgen, smerten, som har præget dig for længe. Og de 4 vennene, de er den delen af dig, som fortsat tror. Ja, selv når alt virker håbløst, finder troen en åbning, om det så er ovenfra, om det så er i stykker. Hvor mange gange har livet lukket døre for dig? Hvor mange gange har du forsøgt og hørt ikke nå? Det er ikke for dig. Du har forsøgt for mye. Og takket, hvor mange gange har det virket umuligt at klatre op på det tækket af træthed, skam, gentakkelse. Men troen accepterer ikke det åbenbare. Troen graver i tækket med egne hænder. Troen spørger ikke, om den kan, den handler. Napoleon Hill sagde: ikke vent, tiden vil aldrig være retfærdig. Begynd der du er og med det du har. Og det er dette ånden minder dig på nå. Du har allerede nok. Troen du anser som liten, er akkurat det himlen trænger. For troen, selv når den er såret, har fortsat ild. Selv når den er slitten, lyser den fortsat op vejer. Og det du føler nå, er din ånd, som minder dig om vejen. Du bliver besøgt af noget gammelt, et minde fra da du fortsat troede, en erindring fra da det umulige fortsat var en invitation, ikke en trussel. Dette mindet er hellig. Det kom ikke tilbage forgæves, nej. Det kom tilbage, fordi tiden var moden. Tiden for at begynde at tro igen. Og når noget må heles, din identitet. For kanskje sluttede du at bede, ikke fordi du tvilte på Gud, men fordi du tvilte på dig selv. Du troede, du ikke var værdig, at du ikke længere var den udvalgte, at du havde mistet din chance. Men lyt med ånden. Du har ikke tabt, du har bare blivet slipt. Og det, som virkede som venting, var forberedelse. Jesus så ikke på den lamme med hastværk. Han hastede ikke med at helbrede ham. Han sagde: søn, dine synder er tilgivet. Hvorfor starte der? Fordi før han genoprettede kroppen, måtte han genoprette værdien, tilhørigheden, identiteten. Og kanskje er det dette, som sker med dig nå. Før miraklet viser sig, ønsker himlen, at du skal se dig selv som en søn igen, som en datter, som en elsket, en som er husket. Ikke på grund af fortjeneste, men på grund af tilhørighed. Du tilhører miraklet. Du er løftets adresse. Selv om du har glemt, har himlen ikke glemt. Pust nå, kend dette ordet synke fra brystet ned til magen og erklær, selv om det er i en hvisken: jeg er husket. Jeg er elsket. Jeg er miraklets adresse.
Mens du siger dette, er noget i færd med realinere se ind i dig. Cellene lytter, ånden svarer, det usynlige bevæger sig. Bruce Lipton, en videnskabsmand, siger, at hver følelse vi opretholder, ændrer det indre miljøet i cellene vore. Det vil sige, det du virkelig føler, transformerer det du lever. Derfor undervurder ikke denne erklæringen. Den er mere end en frase, den er åndelig medicin. Og dette er invitationen nå, og slutte at bare overleve, og begynde at vibrere som en, som allerede er levende på indsiden. Du prøver ikke bare, du accesserer. Du er på vej tilbage. Og nu er praksisen ikke at bede om mere, det er at forblive. Luk øjnene i nogle sekunder, pust dybt og forbliv i denne tilstanden af åbenhed, af tilladelse, af tilbagekomst. Ikke bede om noget mere, noget bare føl. Føl dig som en del af svaret. Borgen definerer dig ikke længere, den er nå et vidne, og da det var lammelse, er det nå bevægelse. Du har begyndt at gå igen, selvom fødderne dine fortsat vender sig til bakken, løber ånden allerede. Kender du letheden komme sagte, det er ikke eufori, heller ikke støj. Det er som om vægten begynder at rende ud gennem porerne, og sjælen begynder at puste igen. Det er på dette punktet, at miraklet slutter at være en forventning og bliver en oplevelse. Du trænger ikke længere bevise din tro. Den har allerede vist sig i din beslutning om at fortsætte at lytte og forblive til stede og åbne dette hellige rummet ind i dig. Det er dette, som skiller den, som bare drømmer fra den, som får ting til at skie, standhaftigheden, sjælen, som bestemmer sig for at forblive i ja-frekvensen, selv når alt andet ser ud til at sige nej. Du kan ikke op uden grund. Smerten var reel, frustrationen er legitime, men nu står du over for et dybere indsigtsniveau. For et mirakel er ikke bare det, som ændrer sig udvendigt. Det er det, som ændrer sig indvendigt og omformer omgivelsene. Har du lagt mærke til, hvordan den lamme ikke bag om noget? Han sagde ikke et ord. Det var andre, som bar ham dit, som brød sig gennem takket. Det var den delte troen, som åbnede himlen. Og kanskje er dette åbenbaringen for i dag. Miraklet, du sluttede at bede om, aktiveres af troen til dem, som fremdeles tror for dig. Kanskje en mor, som aldrig sluttede at bede. En ven, som beder i det skjulte. Eller en forbeder, du ikke engang kender. Du har aldrig været alene. Mens du sov bag nogen. Mens du gav op, insisterede nogen. Mens du tiet lyttede himlen til stemmer, som talte din sak. Men dette er åndelig fællesskab, et usynligt netværk, en sjælealliance. Napoleon Hill sagde, ingen kan opnå fuldstændig succes uden hjælp fra andre mennesker. I ånden er dette også sandt. Du har blivet opretholdt af usynlige alliancer, og nu er det på tide at rejse dig fra dit indre. Denne oprejsning er ikke fysisk, den er vibrationsmæssig, det er et dybtfølt ja. Det er din ånd, som siger, jeg er klar, jeg tillader det, jeg accepterer det, og accepterer, at du fortsat kan, accepterer, at du fortsat fortjener, accepterer, at det fortsat er tid. Livet har fået dig til at vende dig til ventingen, men nu minder himlen dig på. Ventingen har også en slut, ikke fordi alt er løst, men fordi din bevidsthed er blivet helbredet. Og når bevidstheden helbredes, ændres tiden, frekvensen ændres, og virkeligheden ændres. Joe Dispenza lærer, at når kroppen tror, den allerede lever den ønskede erfaringen, sender den signaler til det kvantefeltet for at tiltrække sig det tilbage. Med andre ord, du lever det først indvendigt, for så at se det udvendigt. Derfor pust igen, men pust nå, som om du allerede lever miraklet. Pust som den, som bærer fred, som den, som bærer vished, som den, som bærer forventningsfuld taknemmelighed. Sig med fast stemme, jeg lever det allerede, selv uden at se det. Jeg vibrerer som den, som allerede har det. Jeg er en frugtbar jord for det umulige. Føl dette, lad denne sandheden synke fra det mentale til det vibrationelle. Dette er frøet. Og et frø trænger ingen bevis, det trænger bare jord. Du er denne jorden nå. Det usynlige anerkender det allerede. Tagget, som skilte dig fra løftet, er allerede brudt. Og hvis du kender det, tak. Ikke fordi det har kommet, men fordi det har begyndt. Og det, som begynder med tro, afsluttes i herlighed. Nå, som du har krydset dette vendepunktet, tillader noget inde i dig, der ikke længere at vende tilbage.
Vibrationen har ændret C. Frekvensen er justeret. Sjælen har repositioneret C i centrum af løftet. Og denne repositioneringen er alt. Den er selve fundamentet for ethvert sandt mirakel. Det er ikke himlens bevægelse mod dig, som definerer miraklet. Det er din realigning med den evige sandheden, som allerede var i dig. Jesus så på den lamme med en erklæring. Rejs dig, tag din båre og gå hjem. Dette er mere end en fysisk helbredelse. Det er en åndelig kaldelse. Tag din båre, det vil sige, ikke skjul din smerte. Tag med dig det, som tidligere lammede dig. Forvandle arret til et vidnesbyrd. Forvandle det, som tidligere var en byrde, til en platform. Du trænger ikke længere at skjule de bristende delene af din historie. Himlen arbejder ikke med perfektion. Den arbejder med sandhed, med helhed, med villighed, og kanskje er du mere hel nå end nogensinde. Ikke fordi du er uskadt, men fordi du har sluttet at fornægte mærkene. Bruce Lipton forklarer, at vi er et energifelt formet af følelser. Uhelet smerte gør os syge, men integreret smerte styrker os. Hvad gør du nå med denne nye bevidstheden? Du går. Selvom du går sagte, selvom du skælver, selvom du tvivler, du går. Fordi himlen allerede har erklært dig helbredet. Du går, fordi lammelsens tyngde ikke længere behersker dig. Du går, fordi det ligger en ny vej foran dig. Og denne vejen åbner se kun, når fødderne berører bakken med overbevisning. Dette er forskellen mellem et ønske og et mirakel. Ønsket venter på, at noget skal ske. Miraklet begynder at gå, før det i det hele taget sker. Og du går. Du trænger ikke længere at lede efter desperate tegn. De vil følge dig. For når bærer du i dig selve manifestationsgåden. Sand tro trykler ikke. Den vibrerer, den magnetiserer, den tiltrækker, fordi den allerede har genkendt svaret, før det ankom. Og hvis sindet tilfældigvis forsøger at sabotere dig igen, husk, du er ikke det, du føler, du er det, du opretholder. Og i dag opretholder du nærvær, opretholder overbevisning, opretholder ren tro. Borgen bærer ikke længere dig, du bærer den. Og mens du går, anerkender den åndelige verden dig som en, som har sejret på indsiden. Dette er det første skridtet, og det er allerede taget. Det er et øjeblik på troens rejse, der alt virker at stå stille. Ingenting bevæger sig på udsiden, og hjertet begynder at spørge sig selv, om det fortsat er på ret vej. Dette er dalen, hvor mange giver op. Ikke af ondskab, men af udmattelse. Forventning er en form for kors, og tavshed en form for prøvelse. Men det for indser er, at denne tilsyneladende tavsheden fra Gud faktisk er det mest afgørende punktet for manifestation. Det er, da sjælegrunden bliver forberedt for den usynlige blomstring. Kender du det? Noget er anderledes. Du ser det ikke endnu, men du er ikke længere den samme. Og ved du hvorfor? Fordi da du igen bag forflyttet noget se i himlen. Kanskje omstændighederne ikke ændret se umiddelbart, men himlen har allerede bevæget se. Og når himlen bevæger se, har den synlige verden intet andet valg end at adlyde. Men én ting må siges med klarhed. Miraklet sker ikke, der det er desperation. Det blomstrer, der det er vished. Og denne visheden er ikke støjende, den er subtil, den er dyb. Det er den samme visheden, som fik den lammes venner til at klatre op på et tak uden at vide, hvordan Jesus ville reagere. De havde ingen garanti, men de havde overbevisning. De havde ingen svar, men de havde en presserende tro. Klarer du at føle vægten af denne overgivelsen? De bag ikke bare, de handlede. De blot stilte se, de brød ned fysiske, emotionelle og sociale barrierer. For troen, når den er ægte, overskrider konventioner. Den begrænser sig ikke til det acceptable, den berører det radikale. Og kanskje er det dette ånden beder dig om nå. En tro, som tillader se og gå ud over det vanlige. Du har bedt med respekt, men det er på tide at bede med intensitet. Du har ventet med tålmodighed, men kanskje er det på tide at vente med lidenskab. Napoleon Hill hævdede, brændende ønske er udgangspunktet for alle præstationer. Himlen svarer på den indre ild, på begæret, som pulserer ikke af mangel, men af vidsheden om, at det allerede eksisterer. Og her kommer en transformativ praksis ind, enkel, men dyb. Luk øjnene nå. Pust ind i 4 sekunder.
Hold pusten i 4, pust ud i 4 og forbliv i stilhed i yderligere 4. Gjenta dette 3 gange, og mens du gør det, sig mentalt: jeg justerer mig, jeg overgiver mig, jeg bevæger mig med himlen. Denne praksisen, baseret på cyklisk pust, aktiverer dit parasympatiske nervesystem, og åndeligt set stabiliserer den din vibration i frekvensen af aktiv fred. Den som ikke sover, men stoler, den som ikke lammer, men overgiver sig. Du trænger ikke længere at søge desperate tegn, du bliver selve tegnet. Den lamme trængte ikke at overbevise Jesus, han blev bare båret frem. Troen gjorde det resten. Du bliver allerede båret frem, du har allerede klatret op på taket. Når er det på tide at stige ned gennem nærværet? Denne nedstigningen er ikke et fald, det er en overgivelse. Det er øjeblikket, hvor miraklet ser dig og åbenbarer sig. Ikke flygt fra det, ikke rationaliser, bare tillad det. Du trænger ikke at have alle svarene, du trænger bare at være tilstrækkeligt til stede for at genkende dem, når de dukker op. Og de er på vej, kanskje sagte, kanskje stykkevis, men de har allerede begyndt. Har du nogen gang vurderet, om ventingen kanskje aldrig var en straf, men en helbredelse? At tiden, da du gråd mest, var tiden, da Gud forberedte dig mest. Miraklet kommer ofte ikke for at løse, det kommer for at åbenbare. For at åbenbare, hvem du har blidt, hvor mye du har vokst, hvor mye du, selv uden at mærke det, allerede lever på et nyt bevidsthedsniveau. Du mærkede det ikke i det nøjagtige øjeblikket, men noget ændrede sig i dig, da du bestemte dig for OB-igen. Det var i det øjeblikket, selv med frygt, selv med svag stemme, at himlen bød se ned og så, nå kan jeg handle. For tro for Gud handler ikke om styrke, det handler om tilladelse, det handler om nærvær. Og da du begyndte at bede igen, begyndte du at tillade igen. Når er marken frugtbar, vibrationen har stabiliseret sig, den åndelige koden er aktiveret. Og det er noget svært vigtigt, som må siges med kærlighed og klarhed. Ikke lad træthedsheden igen indtage håbets plads. Troens fiende er ikke frygten. Det er vanen, det er fortroligheden med smerten. Det er, jeg har allerede prøvet, som runger højere end jeg tror fremdeles. Du er ikke længere, da du var. Din sjæl er allerede på vejen, og selvom kroppen fremdeles føler tyngde, er ånden allerede let. Jo, dette er reelt, selvom det er usynligt. Bruce Lipton lærer, at emotionelle minder former kroppens biokemiske mønstre. Det vil sige, at når du ændrer din indre fortælling, ændrer du din ydre virkelighed. Så ændrer det nu. Stop op og erklær lavmældt: jeg omskriver ventetiden min. Det er ikke en forsinkelse, det er en justering. Det er ikke en straf, det er en forberedelse. Denne bekræftelsen er som et passord. Den signaliserer til den usynlige verden, at du har forstået, at du har sluttet at modstå og har begyndt at samarbejde. Og når sjælen samarbejder med himlen, giver de låste dørene etter. Du trænger ikke længere at bevise dig selv. Du trænger ikke længere at retfærdiggøre dig. Din overgivelse er allerede tilstrækkelig. Og dette bringer os til det dybeste punktet på denne rejsen. Anerkendelsen. Anerkend, hvor langt du har gått, hvor mye du har overvundet, hvor mye du fortsat er her, selv etter alt. Du er et mirakel i bevægelse. Selv med tårer, selv med pauser, fortsætter du. Og den, som fortsætter, høster. Jesus sagde ikke gå hjem, men det han egentlig sagde var, gå og lev den nye versionen af din historie, og det er det, du skal gøre nu. Huset, du vender tilbage til, er ikke længere det samme stedet, for du er heller ikke længere den, du var. Noget i dig har vågnet, noget har begyndt at pulsere igen, noget er blidt genoplivet, og dette noget er levende tro. Mærker du, hvordan alt fremstår anderledes nu? Selv uden store ydre forandringer findes det en ny tilstedeværelse i dig. En stilfærdig kraft, en let, men vedvarende varme. Dette er det, vi kalder en genoprettet frekvens. Du tror ikke bare på nyt, du bærer, du vibrerer. Og det er netop dette, som ændrer alt. For miraklet kommer ikke bare, når du beder. Det manifesterer sig, når du begynder at handle, som om du allerede har modtaget det. Du vågner anderledes, snakker anderledes, går anderledes, ikke af åndelig stolthed, men af identitetsbevidsthed. Du er ikke en, som afventer et mirakel. Du er selv et mirakel. Og denne bevidstheden er en bro
mellem fortidens smerte og fremtidens manifestation. Kanskje har du krydset mange ørkener, kanskje har dine bønner blidt til tårer og dine tårer til stilhed. Men intet af dette var bortkastet. Hver stilhed var et alter, hver tåre en dåb, hver ørken en livmor. Og nu bliver du født på ny. Ja, at blive født gør vondt, men det frigør også. Ifølge Napoleon Hill, sindet har ingen andre begrænsninger end dem vi accepterer. Du har længe accepteret begrænsningen om, at du måtte fortjene for at modtage. Men himlen opererer ikke med fortjeneste, den opererer med sandhed. Og når du præsenterer dig med sandhed, manifesterer himlen se med nåde. Denne nåden omslutter dig nu. Du trænger ikke længere at bevise, at du har tro. Du trænger bare at forblive vibrerende i den, som en, som allerede er klar. Som en, som allerede har erkendt den nye tiden. Og for at besæle denne processen gør nå. Læg hånden på brystet, stil verden og sig kun til dig selv. Det er gjort. Det er besælet. Jeg er frugtbar jord for det umulige. Denne sætningen er ikke magisk. Den er åndelig hukommelse. Den aktiverer noget, som allerede var i dig, noget som tid, smerte og frygt forsøgte at skjule, men ikke klarte at ødelægge. Og om du har kommet hit, er det fordi du har sejret. Selv uden at indse det, har du overvundet den største af fiender, opgivelsen. Og nu kan himlen gøre det, den altid har ønsket, handle i dig. Ikke af fortjeneste, men af justering, af tilladelse. Du er klar. Ikke fordi du forstår alt, men fordi du har åbnet dig for alt. Taket er brudt, rummet er nået, stemmen er hørt, og svaret er allerede i bevægelse. Vend tilbage til livet, vend tilbage til bønnen, vend tilbage til glæden. Du er ikke længere dig selv, og verden er i færd med at se det. Gå nu og bær borgen. Ikke som en byrde, men som et bevis. For den, som bærer det, som lammet ham henne, har allerede oplevet et mirakel. Og du har allerede begyndt at leve dit eget. Nå har vi kommet til den delen af rejsen, hvor det usynlige begynder at blive håndgribeligt. Ikke fordi miraklet endelig har kommet, men fordi du allerede har blivet forenlig med det. Vibrationen har ændret sig, frekvensen har stabiliseret sig, identiteten er genoprettet. Og når dette sker, svarer det åndelige universet med præcision. Du beder ikke længere ud fra mangel, du beder ud fra nærvær. Dette er forskellen mellem at bede af fortvivlelse og at bede af bevidsthed. Og det er her alt ændrer sig. For det, som tidligere syntes at være himlens modstand, åbenbarer sig nå som bevaring. Ja, ventetiden bevarede dig. Den bevarede dig fra at må tage noget før tiden. Den bevarede dig fra at klamre dig til gaven og glemme giveren. Den bevarede din tro fra at blive et byttehandel og forvandlede din bøn til fællesskab. Du beder ikke længere om resultat, du beder om intimitet. Og denne intimiteten har forvandlet dig, modnet dig, positioner dig. Nå går du ikke længere ind i nærværet som en, som trykler, men som en, som tilhører. Du vandrer som en søn, datter, snakker som en arving, lever som en, som allerede bærer det usynlige mærke. Og det er dette, som skræmmer mørket. Ikke din åndelige udførelse, men din genoprettede identitet. Har du lagt mærke til, at i historien om Markus blev den lamme tilgivet, før han blev helbredet? Jesus så på ham og sagde, min søn, dine synder er dig tilgivet. Hvorfor begynde med tilgivelsen? Fordi det ydre miraklet bare er fuldkommen, når sjælen også bliver berørt. Og kanskje er det dette, som allerede har sket med dig. Du har kanskje endnu ikke set alle ændringerne, men skylden er allerede opløst. Fordømmelsen er allerede bragt til tavshed. Skammen er allerede ophævet. Og dette er den dybeste helbredelsen. For når sjælen er frigjort, kan kroppen gå. Når hjertet er genoprettet, reorganiserer livet se. Når identiteten er renset, åbenbarer skæbnen se. Du ligger ikke længere. Selvom du fortsat virker ligudtaget, har du rejst dig indvendigt, og nu kommer den vakreste delen. Vende hjem. Men ikke som en, som trækker sig tilbage, men som en, som vender tilbage forvandlet. Du vil træde ind i de samme stederne med en anden ånd. Du vil se på de samme menneskene med nye øjne. Du vil opholde dig i de samme omgivelserne med en anden vibration.
Og denne vibration vil åbne nye døre, for alt rundt der svarer på det, du bærer i dig. Joe Dispenza siger, at virkeligheden ikke er solid, den er formbar, den responderer på hjertets elektromagnetiske felt, den lytter til det, du vibrerer med sandhed. Og hvis din vibration nå er genoprettet tro, der forbereder dig, for indhøstingen kommer. Den kommer ikke, fordi du råbte, den kommer, fordi du justerede dig ind. Du dyttede ikke på døren, du blev bare værdig til at krydse den. Og himlen responderer på dette. Lyt nå med sjælen. Hvis du er her, er det fordi noget stort bliver skrevet. Selvom det er noget af uden synlige bogstaver, selvom det fortsat er mellem linjerne i det usynlige. Ikke tvivl. Du har allerede krydset takket, du har allerede berørt mirakelsalen, du har allerede hørt stemmen, som sagde, rejs dig. Og når går du, mærker du, hvordan vejen nå ikke længere virker så mørk, som om frygten pludselig har trukket sig tilbage, og det som genstår er en frugtbar stilhed. Det er begyndelsen på åndelig modenhed. Det som før var hastværk, har nå blidt til tilstedeværelse. Det som før var et krav, er nå overgivelse. Og det som før virkede som et nej fra himlen, åbenbarer sig i dag som et endnu ikke fyldt med kærlighed. Du har lært noget for lærer, at miraklet begynder indenfra, og denne lærdommen ændrer alt. Du har gået gennem processeringen så. Du har grådt bønner ingen hørte. Du har vandret de lange nætter kun med lyden af din egen pust. Men nå har hver eneste af disse erfaringerne blitt til autoritet. Ja, nå har du åndelig autoritet. Ikke på grund af kundskab, men på grund af levet erfaring. Du ved, hvad det vil sige at vente. Du ved, hvad det er at næsten give op. Og du ved, hvad det er at bede om igen. Og dette er alt for værdifuldt til at ignoreres, når du snakker, vil ordene have tyngde. Ikke på grund af veltalenhed, men på grund af vibrationen, som kommer fra den, som blev formet i smerte og genoprettet i nærværet. Og dette nærværet er nå konstant. Du er ikke længere afhængig af en gudstjeneste, en atmosfære, en sang. Du bærer nærværet i brystet, og det er sjældent, og det er hellig. Helio Couto siger, at den sande transformationen sker, når koherensfeltet etableres mellem hjertet og sindet. Det vil sige, når det du føler er i tråd med det du tænker. Og nå, endelig, føler du det du tror, og du tror på det du føler. Dette er troens modenhed. Du trænger ikke længere, at alt går bra for at tro. Du tror, og derfor ved du, at alt allerede er ret, selv når det virker fejl, selv når det ikke giver mening. Dette er at vandre i tro. Og at vandre i tro er ikke at gå uden smerte. Det er at vandre på trods af den. Du lærte at gøre dette, og nå er hvert skridt, du tager et åndeligt manifest. Himmelen er opmærksom. Den åndelige verden svarer. Og når du beder, sættes noget i bevægelse. For du beder ikke længere ud fra mangel. Du beder for forbindelse. Du vil ikke bare have et mirakel længere. Du ønsker at være et med kilden til dem alle. Dette er den modne bønnen. Dette er den beviste troen. Og det er derfor alt, når begynder at give mening, går dagens smerte, stilheden fra før, den tilsyneladende forsinkelsen. Alt falder på plads. Du blev ikke forladt, du blev forberedt. Og denne forberedelsen er i færd med at bære synlige frugter, for når det usynlige modnes, blomstrer det synlige. Når som du er så nær slutten, begynder noget at fødes i sjælens dybeste stilhed. Det er ikke eufori, det er ikke lettelse, det er klarhed. Klarheden om, at alt du har oplevet, var en del af et helligt mønster. At hver tåre var blæk, hver ventetid en ramme, og hver tvivl en nødvendig skygge for, at lyset skulle få kontrast. Du blev ikke glemt. Himlen vidste nøjagtigt, når du ville bryde sammen, og det var på dette eksakte punktet, han begyndte at genopbygge. Du troede, du mistede alt, men du blev bare renset for det, som ikke var essentielt. For at opleve det sande miraklet, måtte du være let. Forstår du nu, hvorfor så mange ikke nåede hit, fordi vejen kræver overgivelse, og overgivelse kræver mod. Men du kom, du blev, du bag igen. Og denne nye bønnen var anderledes, for den kom fra et rent sted, uden krav, uden forventning, bare tro. Og denne troen flytter himler.
David Hawkins sagde, at taknemmelighedens vibration er en af de højeste åndelige frekvenserne. Og det er dette, du føler nå. Taknemmelighed for at have kommet tilbage, for at have blivet husket, for at have overlevet. Du er ikke længere en overlever af smerten. Du er et levende bevis på, at kærligheden holder stand selv, når alt rundt der falder sammen. Og nu begynder noget at blomstre, ikke på udsiden, men i midten af brystet dit. Føler du det? Det er svaret, som kommer. Ikke som et lynedslag, men som en vished. Ikke som et tegn, men som en samhørighed. Du ved, du tror, du anerkender. Miraklet har allerede begyndt. Det trænger ikke et skue, det afhænger ikke af logik. Det trænger bare plads. Og nu har du blidt dette rummet. Et rum, der Gud kan bo, der troen kan blomstre, der håbet kan puste uden frygt. Dette er det største svaret, du kunne modtage. Bevidstheden om, at himlen altid har været her, selv i stilheden, selv i ventingen. Og nu vandrer han med dig, ikke bare for at opfylde løfter, men for at blive værende. For det sande mirakelet er at vide, at du aldrig mere kommer til at vandre alene, aldrig mere.